Når lokummet brænder, og jeg snart ikke kan mere, så skal jeg simpelthen spille musik. Nu er jeg meget bevidst omkring det, fordi det var meget mere end en vink med en vognstang. Jeg følte ikke, at jeg kunne trække vejret og troede, at jeg skulle dø. Man skal være nærværende i sit liv og det, man omgiver sig med. Og jeg var kommet så langt væk fra det hele. Jeg skulle tilbage med, at kernen i mit liv skulle være min passion. Og det skulle være musikken. Når jeg er i musikkens verden, altså når jeg sidder og skriver musik, eller når jeg spiller musik, enten om det til en koncert eller i studiet, så føler jeg, at det er det bedste sted for mig. Jeg kan hengive mig til musikken, til de andre, og bare være der. Og når jeg ikke er der, så føler jeg mig sådan en lille smule som fisk ud af vandet. Så nu er jeg meget bevidst omkring at leve mit liv med at være vågen hele tiden, og med nærværet, og med integriteten i livet. Og alt det andet, væk med det.